Er det der, det er sådan noget billig skrammel? Far har lever! Ja. Hold kæft, mand, så er det allerede blevet en onsdag. Corona-onsdag, eller hvad? Ej, det er dejligt, det er onsdag. Ja. Og i dag så laver jeg sådan en film, fordi der er en, som kalder sig for Pavingos, eller noget i den retning, som har skrevet en kommentar til mig til den film, som jeg laver, der hedder Plæneklipper igen igen. Og personen har skrevet til mig: husk lige at pille tændhætten af tændrøret inden. Inden hvad? Hallo? Jeg har forstået budskabet, måske. Men så vil jeg sige, det behøver man ikke. Og i min verden, så hedder det heller ikke en tændhætte, så hedder det en tændrørshætte, fordi den sidder på tændrøret. Men det er lige meget. Men ham der fætteren, der tænker nok på, at på den der film, der nu kan jeg ikke huske lige præcis, hvad jeg laver på den der film, den der pengeklub, det er så lige meget. Men jeg sidder garanteret på et eller andet tidspunkt, eller står og flår i den der bille kniv, vi har derinde bagved der. Og så kan det måske være, at ham der Pavingos kunne have den idé, at nu når man ser rode med det der skrammel der, og drejer på den der kniv der, at der måske så kunne være en chance for, at motoren, det der skrammel, der lige pludselig ville starte. Så lad jeg bare lige sige, det kan ikke lade sig gøre. Og hvorfor kan det så ikke det? Jo, fordi at selvom at det der, det er sådan en billig skrammel, for han lever! Ja. Så har dem, der har designet det her hudlige højser hernede, nemlig tænkt sig lidt om, fordi de har nemlig forhindret, at den slags uheld, det kan ske. Yep. Fordi den er sikret imod det der sjov der. Og hvordan er den så det? Ja, det kan jeg så lige vise jer. Nu vil jeg lige pille noget af det der lidt fra hinanden. Ja, hep, så fik jeg lige pillet noget fra hinanden hernede. Og fordi jeg har pillet noget fra hinanden hernede over gulv, det er så fordi, at så kan jeg vise, at det hænger sammen med det, som vi har til at sidde her. Nemlig det her dødmandsskab, som er lavet så smart indrettet, at for man kan starte den der skide pengeklipper, så er man nødt til at trykke den her ind. Og så når man slipper den her igen, så stopper man pengeklipperen. Og nu kan jeg så aldrig nogensinde lide at tage den her, og så bare slippe den sådan her, når motoren den kører. Fordi at der er ligesom lavet to sikkerhedsting på sådan en skide motor der, når man slipper den der. Fordi at den første ting kan vi så se her, hvis jeg ellers ikke falder over, når jeg lige smider på gulvet her. Fordi at den ene ting vi har, det er den der fætter, som sidder her. Det er sådan en lille bitte bamseklods, som lige nu klemmer ind mod svinghjulet, som så gør, at den bremser motoren, så den går helt i stå meget hurtigt. Og den anden ting vi har, er sådan noget, det gemmer sig hernede bagved, for det går en ledning hernede. Vits. Og det her skrammel her har sådan en egenskab, at det cutter tændingen til motoren. Så lige meget, inden jeg roder med den der kniv eller drejer på motoren, så kan det overhovedet ikke lade sig gøre, at den kan starte. Og nu kan jeg så lige vise, hvordan det formerer det der fis der, fordi at nu hvis jeg ellers får mig stavlet her over bagved igen, og måske lige får en hånd heroppe på det her dødmandskab, så hvis man kigger hernede, så når den her, når jeg trækker i kabel, som så kommer her, så begynder den her arm her at flytte sig. Og så hernede, der sidder sådan en lille bitte kontaktfætter der, den der bitte rundhjent af. Og nu så står den her position, når motoren den kører, og så når man så begynder at slippe håndtaget heroppe, så bevæger armen sig nedad, og faktisk inden at vores bremseklods herover begynder sådan rigtigt at klemme på svinghjulet, så rammer den der arm, den der lille bitte runde fætter dernede, så den korter tændingen. Og så hvis man slipper den lidt mere, så går den der, nu prøver jeg lige at gøre det igen, fordi nu fik det egentlig vildt, fordi den rammer først den der nede, så bagefter, når den kommer herned, og så rammer hernede på, hvis man så ser på den der bremseklods der, så til sidst, så hopper den lige på plads, det er måske svært at se, prøv lige igen, sådan der. Og den måde stopper jeg også altid motoren på, fordi jeg kan ikke lide det der med, at det bare lige siger, og så står det hele stille, sådan fra den har kørt fulde omdrejninger. Så derfor, så kan det ikke lade sig gøre,
sådan sikkerhedsmæssigt, at man kan starte motoren ved at dreje på den der kniv, der, hvilket jeg tror, det er det, personen mener. Men man kan så sige, at på en måde, så ville det være en god idé at gøre det, fordi at, det kan jo godt være, at der er nogle andre plæneklipper, måske nogle gamle nogen, hvor det her fis er det ikke er lavet på samme måde, selvom der måske er sådan en dødmandsgreb. Men der er så også nogle helt gamle plæneklipper, hvor der ikke er sådan en her på. Og der kan man nemlig ikke gøre det der nummer der, fordi der er det der, der sat ikke på. Og en anden ting er også, at på min havefræser er der lavet sådan noget næsten det samme, men bare ikke helt. Fordi at hvis man lægger gassen helt på den, så sidder der også sådan en fætter, som går ind og så giver kontakt, så den kolder tændingen på motoren. Men så hvis jeg så har lagt gassen og sat motoren i stå, så hvis jeg så flytter på gashåndtaget igen, sådan at man forestiller sig, at motoren får gas, selvom den er stoppet, så er der igen tænding på motoren. Jo. Så fik jeg lige det der skrabbel samlet igen, og nu kunne jeg så godt have lyst til lige at fyre den der af. Men nej, det vil jeg så ikke gøre, fordi nu hvis jeg starter den her ind i værkstedet, så sker det nok lidt uheldigt, fordi nu ligger det savsmuld her på gulvet, det kunne selvfølgelig feje væk, men hvis nu jeg starter den her ind i værkstedet, så vil det høvle støv rundt over det hele. Og det vil måske være lidt uheldigt, fordi at, jeg har nemlig lige malet det, som ligger herinde på mit bord her. Sådan en specielt bygget vinkelfætter her, ja, som jeg så har lavet ud af de der strimler der, som jeg stod og malede og pudsede for nogle dage siden. Yes, ja. Og noget andet, som jeg også har, som jeg skal bruge til noget fremtidigt projekt, står herovre ved siden af herovre, fordi at en af de ting, som jeg har, eller to af de ting, som jeg har, det er det, jeg har her. Ja. Et stykke rør og et stykke rundjern, og det her stykke rundjern passer rigtig godt ind i det stykke rør her. Så kan I så lige prøve at tænke over, hvad jeg skal bruge det til. Ja. Og noget andet, som også er til at stå, det er sådan en sjov vinkel, sjov noget kasse her, et eller andet, som er lavet ud af noget sådan lidt dejligt tykt stålplade. Nu skal nok bøje på det her hjørne her, men det er der så ikke nok at ved. Og så kan jeg så overveje, hvad jeg skal bruge den der til. Ja. Så vil jeg så lige sige, at de der ting kommer ikke til at høre sammen til det samme projekt. Det er to forskellige ting, jeg skal bruge det til. Og for at finde ud af det, så vil det måske være en genial idé at abonnere på min YouTube-kanal. Ja. Og så tryk på den der klokke der, så at når der kommer nogle nye film, så finder ud af, hvad det er, jeg skal lave med det der halli hallo halløjser der. Og jeg tror måske, der er nogen af jer, der vil finde det lidt spændende, det jeg skal bruge det der skidt der til. Og det var det for i dag.